Det var godt, dreng. Kom så, Max. Ja. Kom så. Ja, det var godt. Bliv. Søg. Det var godt. Ja, så kom der. Ja, så kom der. Yeah. Det var godt. Ja, det var godt. Yeah. Det var godt. Ja, det var godt. Sip. Meningen er jo, at han bare skal gå ud og tage én godbid. Og så komme tilbage til mig. Sip. Ja, sip. Det var godt. Det var godt, dreng. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, så kom der. Ja. Den var langt væk. Søg! Søg! Så skal der arbejdes. Det var godt, dreng! Dygtig! Sådan der! Kom! Kaster vi den sidste? Gør det svært for dig, ikke? Du er så dygtig. Søg! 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 Det var godt! Det var godt! Det var godt, dreng! Ja, det var godt! Sådan. Ja, det var godt. Skal vi lige tage? Ja. Så lige den her.